Verden venter stadig på den første AIDS-vaccine. Den kan ikke hindre, at du bliver smittet, men det kan hindre, at du bliver syg. Anders Fomsgaard bruger sit liv på at søge efter vaccinen mod verdens farligste sygdom. Han går helt nye veje for at nedkæmpe den virus, der har dræbt så mange mennesker og gjort millioner af børn forældreløse. Og for første gang tror professoren på, at han styrer mod et gennembrud. Den kan få dit immunsystem til at dræbe de allerede inficerede celler. Anders Fomsgaard skal nu afprøve sin nye vaccine i Afrika. Og lægen Søren Brix fra Læger Uden Grænser er taget med til Guinea-Bissau for at følge forsøget. Anders, hvordan kan det være, at det egentlig blev dig, der skulle finde ud af en AIDS-vaccine? Motivationen var jo nok, da jeg var læge på Rigshospitalet i 80'erne. Ja. Jamen altså, folk jo døde jo som fluer, og det var jo unge mennesker, jævnaldrende mennesker. Ja. Så tænkte man jo, at nogen måtte jo gøre noget. Ja. Og der skete jo ikke noget. Man sagde, at det var en virus. Nå, det er jo nemt, så skal man bare finde noget medicin og noget vaccine. Så er den klaret. Så er det klaret. Så nemt gik det ikke. Så nemt gik det ikke. Nej. Så altså, da så Freddie Mercury også døde, så tænkte man, hallo, ja. Nu er det nok, ikke? Ja. Det banebrydende danske forsøg foregår på det største hospital i Guinea-Bissau. Landet er et af verdens allerfattigste. De gamle har set krige og ulykker, og det er næsten umuligt at lave videnskabelig forskning. For 4 måneder siden kom eksperimentet endelig i gang, og allerede ved den første vaccination gik det galt. Ja, det første stik, det var en lidt speciel historie, ja. Fordi hernede, der er det jo mest kvinder, de mest ansvarlige, og de må jo ikke være gravide, fordi man ikke kender effekten på det. Så den første, hun var 32 år, og så lige inden vi stak, så tænkte jeg, lige stikke til urinen, ja. Sådan en graviditetstest. Ja. Så var hun faktisk positiv. Okay. Så var hun gravid. Ja. Så brød hun helt sammen og græd. Så spurgte jeg, fordi hun ikke ville have barnet eller sådan noget. Ja. Nej, det var det ikke. Nu havde hun ventet i 2 år på at få den her vaccine, og så kunne hun ikke få det. Nej. Lige inden. Ja. Men så får vi den næste. Hun var så 19 år og havde 4 børn. Så hun kunne komme med? Så hun kunne komme med. Okay. Sådan er det så forskelligt. Det er det. Anders gør sig klar til at modtage dagens første forsøgsperson. Det er Aura. Huset, hun bliver hentet ved, er ikke hendes eget, for ingen må vide, hun er med i forsøget. Det er Anders' assistent Leo, som henter pigen. Leo er forsker, og arbejdet med vaccineforsøget kræver, at han er udstationeret i Vestafrika, med alt hvad det indebærer. Du har både været truet med kniv og lagt på gulvet og alt muligt. Ja. Hvad skete der? Jo, altså det var nogle aftener, hvor vi har været i byen. Så kom de så op bagfra og tog fat i mig. Og så fik han meget hurtigt lagt mig ned og fik tækket noget af lommene på mig. Okay. Han var så kun alene, ham her, så min kammerat, han kunne ikke gøre så meget. Altså, når han så med en kniv, så kunne man stå 10 mennesker. Der er jo ikke så mange, der kan bryde ind. Men det var hurtigt overstået, ja. Og det var selvfølgelig meget chokerende første gang. Anden gang, så tænkte jeg faktisk lidt, okay, så skete det igen. Ikke igen. Leo og Aura er nået til hospitalet, hvor pigen skal sprøjtes med den nye vaccine. Det danske forsøg går ud på at finde en behandlende vaccine, der for første gang kan gøre HIV-positive raske. Så Aura har HIV. Men hun har endnu ikke udviklet AIDS. Vidste Aura, at hun var HIV-positiv, før hun startede i forsøget? Ja, det vidste hun godt. Og det er med vilje, vi har rekrutteret patienter, der kommer på hospitalet, hvor de har fået den her diagnose forklaret af deres egen læger og hele sygdomsforløbet ellers. Fordi ellers så kunne vi jo risikere at rende ind i sådan noget med, at der kom et eksperiment, der var europæiske hvide læger, og så stak de noget ind i mig, og de sagde noget med HIV og AIDS, og nu er jeg syg, ikke? Så det er simpelthen for at undgå hele den der problemstilling. Man ligesom adskiller de to ting, ikke? Og være klar over, at du er syg.
Sygdommen er hendes store hemmelighed, og hendes store skam, som hun ikke kan fortælle andre om. Aura fortæller, hun ikke kan tale om sin HIV til nogen, for så vil de sige, at der går hende, der er syg, og det vil drive hende til vanvid. Derfor holder hun det hemmeligt, at hun deltager i forsøget, og derfor lader hun sig kun hente ved et fremmed hus. Men hvad er det for en ondsindet virus, som er trængt ind i hendes krop og ind i hendes tilværelse? Det er både fascinerende og uhyggeligt, hvordan HIV-virus arbejder. Inden i blodstrømmen går den direkte efter kroppens politibetjente, de såkaldte CD4-celler. Her binder virus sig til nogle helt bestemte modtagere på cellens overflade. Når først der er kontakt, smugler den sin dødsensfarlige kontrabande med ombord. Derinde åbner den en kapsel med 3 avancerede værktøjer og 2 stykker genetisk kode. De medbragte værktøjer går nu i gang med at klippe og klistre. Og snart kan viruskoderne hacke sig helt ind i det allerhelligste, nemlig værtscellens arvemasse. Det er ubehageligt at lige præcis inficere de celler, som skal styre hele immunsystemet. Vi kalder dem for CD4-positive celler. Og når de ligesom bliver dømt ude, så er der ikke noget immunitet tilbage. Og det er jo lige præcis immuniteten, vi skal bruge til at nedkæmpe virus. Det var lidt for smart. Når først HIV-virus er inde, begynder den at kopiere sig til nye kodede stykker, som så samler sig igen til nye kapsler. Og nu går det den anden vej. Tilbage til blodstrømmen for at opsøge nye dræberceller. Snart kan CD4-cellerne ikke modstå den skjulte hacker inde i kernen. Pigens immunforsvar styrer mod den sikre kollaps. HIV-virus kommer oprindeligt fra Afrika, og Anders vil nu vise Søren selve sygdommens kilde. Det er jo så det lokale marked her lige ved siden af, hvor vi bor, og projektet, det kan se, der er jo fuld gang i den fra morgen til aften. Og jeg tror, det er herhenne, hvor vi lige skal ind og hilse på en af vennerne. Det må være herovre bagved. Man har jo spekuleret på, hvor AIDS kom fra, ikke om det kom fra rummet eller CIA, men det stammer faktisk fra aber i Afrika. Og her kan vi jo se, hvordan de bruger den som kæledyr. Men det er livsfarligt at blive bidt, for halvdelen af visse små aber har HIV-virus i blodet. Vil det så sige, at hvis jeg bliver bidt af den forkerte abe, så var der mere end 50% risiko for, at jeg kunne få HIV eller AIDS? Ja, så i princippet ja. Det har meget store hjørnetænder, kan du se. Det er svært at have som kæledyr, ikke? Den er lidt for stor og lidt for farlig. Denne grandvoksne han er ikke til at spøge med. Men det, som gør dyret rigtig farligt, er, at den nu lever tæt sammen med f.eks. svin og masser af fjerkræ. På den måde kan dyrenes forskellige virus pludselig kombineres på helt nye måder. Og det kan blive katastrofalt. Og det er vel også derfor, det er vigtigt netop med at arbejde med HIV, ikke? Fordi det giver os noget viden om nye virus. Fordi det vil jo komme nye virus, der er potentielt dødelige for os mennesker. Præcis, det er meget rimeligt at antage, at det ukendte kommer fra dyr. Ja. Derfor man taler mere om at være forberedt, ja, som vi er. Og måden vi forbereder os, det er ved at lave en HIV-vaccine. Yes. Det er ligesom derhjemme. Der ringer telefonen også nogle gange midt i koordinationen hos patienterne. Din egen? Også nogle gange, men den fungerer heldigvis ikke hernede. Maybe you can ask her. For Anders er det afgørende, at hans forsøgspersoner har tillid til vaccineeksperimentet. How she feels about it? Og det er vigtigt, at Aura er bevidst om eventuelle bivirkninger. Aura siger, at hun hverken har feber, mavepine eller andre smerter. Hun håber, at vaccinen vil kunne hjælpe hende, så HIV ikke tvinger hende på medicin resten af livet. Derfor deltager hun i forsøget.
Blot at producere en enkelt dosis koster over 50.000 kroner, og udviklingen har varet i 10 år og kostet langt over 50 millioner. Så hvad er det, der nu skal sprøjtes ind i pigens skulder? Det er nogle skjulte områder af virus. Normalt ser immunsystemet, hvis det nu var en virus, alle de her områder, der stikker frem og ligesom appetitlige for immunsystemet. Men det ændrer den jo bare. Ja, den er smart. Den er smart, men den har nogle områder, som den ikke kan ændre, og de er skjult for immunsystemet. Og det er dem, vi har opdaget. Okay. For at finde stumperne gik Anders utraditionelt til værks. Han brugte en teknologi, som vi også kender fra mobiltelefonerne, nemlig selvtænkende computere. Vi har simpelthen fået trænet 7 forskellige selvtænkende computere på DTU. Og der er jo ikke nogen af os, der forstår, hvordan de tænker. Og da de så var trænet igennem flere år, 3 år faktisk, så blev de så alle 7 spurgt om, hvor er de områder så, vi ikke har opdaget endnu, men hvor det kunne tænkes, at immunsystemet ville angribe virus. Og præcis som mobilen kan lære et nyt ord, så lærte de 7 selvtænkende computere, hvilke virusstumper, der skulle i vaccinen. Okay. Okay. Rolig nu. Er det okay? Okay. Okay. Der var. Skal vi se. Når man vaccinerer mennesker, så holder man altid øje med dem sådan et kvarter til en halv time efterfølgende. Og specielt i det her tilfælde, hvor det er en eksperimentel vaccine på mennesker, så i starten sad det i 2 timer, nu sidder man så i en halv time, hvor man lige ser, hvordan reagerer kroppen på den her vaccine. Så der tager vi tit et blodtryk for lige at se, hvordan det ser ud. Og 122-82, det ser rigtig godt ud. Men det er jo ikke kun her i Guinea-Bissau, man laver de her forsøg. Det gør vi rent faktisk også i Danmark. Både på Rigshospitalet og her på Hvidovre tester lægerne den nye behandlende vaccine på danske HIV-smittede. Opfatter du det at være HIV-positiv, ligesom at have en kronisk sygdom, som så mange andre kroniske sygdomme? Eller opfatter du mere, at det også er en form for dødsdom, man har fået? Nej, det er ikke for at negligere den, fordi jeg ved godt, at den er farlig, men jeg ser den faktisk ikke som en sygdom. Nej. Jeg ved godt, at en virus er en sygdom, men for mig er det en virus, der er i kroppen, og hvis den får lov til at angribe min krop længe nok, og immunforsvaret ryger, ja, så kan jeg blive syg af det. Men jeg betragter det ikke som en sygdom, og jeg vil ikke betragte den som en sygdom, selvom jeg ved, at den er farlig. Gitte, du står jo for vaccineprojektet her på Hvidovre Hospital. Har det været svært at få folk til at være med i det her forsøg? Nej, altså dem, som kan være med, de har gerne ville, langt de fleste. Ja. Det svære er, at der ikke er så mange, der kan være med, eller der er nogle strikte kriterier. Ja. Hvad skal man opfylde af kriterier? Man skal aldrig have fået behandling for sin HIV, og man skal have et immunforsvar, der er nogenlunde, et CD4-tal, der er tilpas højt, og så må man ikke have nogen andre kroniske virusinfektioner. Var du ikke nervøs for at melde til et forsøg, hvor man skulle være forsøgskanin og prøve en vaccine, som ikke er prøvet før? Jeg tænkte over det, i hvert fald. Jeg tænkte et stykke tid over det, hvad jeg gik ind til. Men eftersom jeg har fået at vide, at det ikke er farligt, og de aldrig vil udsætte os patienter for noget, som vil være farligt, så synes jeg helt klart, at det var værd at gå ind til det. Gitte, hvor mange har I med i jeres forsøg her på Hvidovre? Vi har 7 patienter med her, så har de 3 på Rigshospitalet. Mm-hmm. Hvad tænkte du selv den dag, du fik at vide, at du var HIV-positiv? Altså, hvad er det for nogle tanker, der går igennem ens hoved, når man sidder der? Jeg havde det på fornemmelsen, at jeg var blevet smittet. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg havde faktisk ikke rigtig nogen grund til at tro det, men jeg havde en fornemmelse af det. Så da jeg fik det at vide, var chokket ikke så stort. Men efterfølgende så røg der selvfølgelig tanker igennem hovedet, og jeg voksede op med Kim Schumacher og kondomerne på busserne og alt det der fløjteri. Og HIV og lige AIDS, lige død, færdig. Ikke? Så der har selvfølgelig været en masse tanker, der skulle bearbejdes, og også nogle psykologtimer, der skulle hjem. Så kommer der et prik. Hvor er vi henne i hele det med, at det er et tabu? Jeg ser et kæmpe tabu stadigvæk. Ja. Jo, jeg vil helst have, at jeg ikke sidder her anonym. Ja. Men at skulle tage den kamp op også, det har jeg ikke lyst til. Nej.
De 10 danske forsøgspersoner får taget blodprøver for at følge udviklingen af HIV-virus mellem de i alt 4 smertefulde vaccinationer. Sådan. Vi så i Afrika en, der blev vaccineret. Det så ud til at gøre rigtig ondt. Nu så i hvert fald sådan, gør det virkelig så ondt? Jeg synes, det gjorde vældig ondt. Det føles lidt som at få sprøjtet små gløder ind under huden, som udvider sig. Okay, det lyder ikke rart. Må du prøve? Nej, tak. Blodprøven skal nu til Serum Instituttet til nærmere analyse. Hej Filippa, du skal det med. Det skal gå stærkt, for ellers dør de levende celler. Nu har du været inden for HIV-forskning i rigtig mange år, og set mange vacciner kommet og gået. Nu man siger, nu kommer den. Er det den rigtige vaccine, vi har fat i nu? Er det nu, HIV-vaccinen kommer? Nej, det er det ikke. Altså det her det er et helt andet princip end de vacciner, der har været fremme før. Ja. Det har været tale om... En anden måde at tænke på. Ja, det her det er et forsøg på at behandle på en anden måde. Ja. Mens det, der har været tidligere, har været et forsøg på forebyggelse. Ja. Så det er et skridt på vejen til at kunne få den endelige vaccine? Det håber vi. Ja. Og det ser lovende ud. Ja, det synes jeg. Ja. Nu er forsøget ved at være slut. Er du spændt på, hvad det vil vise? Ja, meget spændt på det. Mest af alt for, hvis det virker, og hvis det går efter planen. Alle de afrikanere, alle de mennesker i andre dele af verden, som kan blive hjulpet med det. I forsøgets afrikanske del er Aura blevet vaccineret og har fået taget blodprøver. Nu bliver hendes blod kørt ud til et lokalt laboratorium. Her vil de danske forskere se, om vaccinen virker. Leo tager imod blodprøverne. Det her kan give de allerførste antydninger af succes eller fiasko. For hvordan reagerer pigens immunceller på forsøget? Først vil de se, hvor mange immunceller patienten havde, før vaccinationerne begyndte for 4 måneder siden. Leo, hvis du kan lige kalde frem, hvordan det ser ud. Og det er dem, vi har omkring 1000 af, ikke? Ja, almindelige raske danskere, der slet ikke har HIV, ikke? Ja. Og... det lå på 520. 520 før, ikke? Og så plejer man måske at tabe omkring 10 per måned, ikke? Hvis man er HIV. Ja, man falder jævnt, ikke? Så på 4 måneder, så vil hun jo ligge måske under 500, hvis vaccinen ikke virkede. Hvis ikke den virker, ja. Det vil hun gøre. Så vil hun falde støt og roligt. Men så ser vi så nu, hvordan... Om den virker? Ja, hvad skal vi se? Hun skal i hvert fald ikke have fået det dårligere. Det ville være helt fantastisk, hvis det virker. Men også for patienten. Ikke? Fordi hvis hun taber 10 hver måned, ikke? Så kommer hun meget under 200-300, men så får hun jo AIDS i udbrud. Det gør hun, ja. Det gør hun. Så bliver det jo spændende at se. Så må vi se, hvordan det er. Hun må helst gerne være stabilt eller noget. Nu begynder den så at tælle. De her celler, vi er interesseret i, ikke? Det tegner det meget godt. Det går godt. Det ser godt ud, drenge. Og hvad er den så kommet op på? Ja, nu ligger den på 540. Jamen, det er jo helt fantastisk. Så ser det ud, som om det virker. Tillykke med det. Og også det hele. Anders, hvad siger det her resultat dig? Ja, det ser ud som om, det går den rigtige vej. CD4-tallet er stabiliseret, måske i stigende hos den her patient. Ja. Det kan jo være kumulationen på 10 års arbejde. Det er ikke så ringe endda. Nej, det er det. Det er jo fantastisk. Det er dejligt. Ja. Nu skal vi lige se nogle flere, selvfølgelig. Ja, det er klart. Brug på nu. Men det går den rigtige vej. Det var dejligt. Ja. Uha. Der er brug for en behandlende vaccine. 33 millioner mennesker er allerede smittet, og hvert år kommer der over 2 millioner nye til. Flest i Afrika. Søren vil finde ud af, hvorfor så mange bliver smittet. Om for eksempel kondomerne er for dyre. It's the same like a loaf of bread or something like that. It's the same price, almost.
It's the same price a bread. It's a bread, yeah. But do people buy it even if it's cheap? Do people use it or? It's something really funny. Yeah. Most of the young boys, they said no. If you're having sex by using condoms, you do not feel like something really attractive. Feeling. Okay. Yeah. There is a different feeling. Yeah. Most of the young boys, they do think this way. You see? Well, yeah, but that's a dangerous game. Yeah. Yeah, so you're willing to risk it to have more feeling. Yeah, by having sexual relation without using condom, that is the best. Okay. I don't eat the banana with this condom. Okay. It's the, yes. That means they are not having sex with a condom. With a condom, yeah. The condom. You see? But they know about the disease. Okay. What about the girls? Do they want the banana with the skin or without the skin? Nowadays in Guinea-Bissau, most of the girls, they are taking these issues as something really serious, because most of their friends, closer friends, they have lost their life in vain. So it becomes something really close to them, and they are thinking about their lives also. They feel afraid. So now if you are going to ask them to lie down with you on the bed, most of the time they have condoms within their briefcase. Okay, the girls. Yep. Hvert år dør 2 millioner mennesker af AIDS, og uret, det tikker. Derfor er det dødeligt alvorligt med at få udviklet en vaccine, og Christoffer er ved at forberede de aller sidste prøver. Vaccineforsøget er nemlig omsider ved at være overstået, og det har været en lang, sej kamp. Men kommer der ikke et tidspunkt, hvor man tænker, så er der ikke strøm, så er der nogen, der har slukket ved inkubatoren, så er der dit, så er der dat, så tænker ej, ved du hvad, nu kan jeg altså passe det selv. Jo, det kommer vel sådan en 3-4 gange dagligt, eller? Jo. Ja, det er hårdt. Ja. Alting skal holdes op. Man skal stå der ligesom Atlas, der holder verden oppe hele tiden. Mm-hmm. Fordi at der er meget lidt, der er sådan holdbart på den lange bane hernede, jeg vil sige, desværre. Ja. Når det nu er så besværligt, hvorfor så overhovedet forske her? Jo, stedet har noget helt særligt, som ikke findes andre steder i Afrika. Vi kører nu igennem hovedstaden Bissau. Der er gadeliv og masser af mennesker. Men det er ikke altid nemt at finde de rigtige mennesker. For bare det at følge op på sine patienter, det er svært. For der er ikke noget CPR-register. Der er ikke nogen vejnavne. Men Cantino, han vil vise mig, hvordan man har valgt at løse det problem her i projektet. De danske forskere er nemlig ikke de første. Allerede for 30 år siden begyndte andre danskere at registrere store områder af byen. Det første Cantino gør, når han kommer til patientens hus, er at tage et højteknologisk redskab i brug. Det er en GPS. Ved hjælp af GPS'en plotter de husets position. Og helt lavteknologisk har man malet røde numre på husmurene. Allerførst var tallene malet på dørene, indtil man opdagede, at de lokale ofte tog dørene med sig, når de flyttede. Så nu er numrene gjort mur- og nagelfaste. Husstanden fotograferes, så man ved, hvem der er hvem. Og til sidst tegnes huset ind på et hjemmelavet kort. Okay. Projektet kaldes Bandim og har nu registreret 90.000 mennesker. Men selvom stedet er næsten perfekt, kan meget alligevel gå galt. En flok dyr på et bustag minder Anders om, hvor ofte vaccineprojektet er gået i ged. Hen på laboratoriet så havde vi et får tøjet, fordi vi skulle bruge serum. Så en dag så var den blevet stjålet. Der var vel nogen, der ville lave mad af den. Du kunne ikke komme videre? Nej, så kunne vi ikke. Så lå vi stille en hel uge, indtil rygtet spredte sig. Og så synes de alligevel måske dem, der havde taget den, at det var lidt for tarveligt. Så pludselig en dag, så dukkede den op igen, så stod den tøjet igen. Så stod den midt i gården? Så kørte vi videre. Nu er arbejdet slut. Anders og Søren er på vej hjem fra det Afrika, hvor alt kan ske. Okay, ja. Og chaufføren fik lige købt en jakke gennem vinduet. Til le laboratoire. No, laboratoire. Okay. På laboratoriet får Anders de sidste prøver, som nu skal undersøges hjemme i Danmark. Men han kan ikke lade være med at smugkigge. Der er der noget der, hva'?
Ja, det ser fint, det går nedad her. Bliver det spændende. Der er noget aflæst. Hvad håber du i din vildeste fantasi, det her det kan vise? Min vildeste fantasi? Ja. Jamen, så håber jeg selvfølgelig, at vi har givet dem en langvarig beskyttelse mod HIV. Så de er beskyttet for ikke at blive syge og få AIDS? Og sprede det, ja. Det er jo en fantastisk vision, hvis det kan lykkes. Tænk stort. Ja, det skal det være. Men er det et stort gennembrud, eller er fremtiden en lukket dør? Nu er det godt nok slut med at være i Afrika. Det fryser her i Danmark, og det er nogle måneder siden, vi kom hjem fra Guinea-Bissau. Anders og hans medarbejdere har siddet herinde på Statens Serum Institut og analyseret data nede fra projektet. Han ringede til mig i går og sagde, at nu har han virkelig nogle gode nyheder, så dem glæder jeg mig helt vildt meget til at komme ind og se. Anders leder efter noget helt bestemt. Sorte pletter. Og helst mange af dem. Maskinen går i gang med at tælle pletterne. Hver plet betyder nemlig, at vaccinen for første gang har lært immunforsvaret at genkende HIV-virus. Anders, nu er vi jo spændte på at se de resultater fra de analyser. Hvad viser de egentlig? Ja, jeg synes, det går ud over al forventning. Indtil nu kan vi se, at der er faktisk patienter, som svarer på vaccinen. Mm-hmm. Altså, vi kan se, at vi kan give en ny immunitet. Ja, deres immunsystem reagerer på vaccinen. Ja, den reagerer simpelthen på de områder af virus, som vi har tvunget dem til med vaccinen. Så jeg tror, at der vil blive lagt mærke til det, og jeg er meget stolt af, at vi kunne gennemføre et så stort projekt, som det er at udvikle en ny medicin mod AIDS. Så den behandlende vaccine ser ud til at virke. Og der er flere gode nyheder fra Afrika. Patienten, der før vaccinen havde 520 CD4-celler, og som under forsøget steg til 540, har i dag fået 570 CD4-celler. Og Aura har ikke udviklet AIDS. Måske gør hun det aldrig. Nu skal prøverne fra Afrika og Danmark analyseres færdigt. Og Anders skal følge forsøgspersonerne over længere tid for at se, om effekten holder. Og han skal finde ud af, hvorfor ikke alle patienter reagerer lige godt på vaccinen. Så hvor længe skal verden vente endnu, før menneskets farlige fjende, HIV-virus, endelig er nedkæmpet? Når du går på pension, eller er det næste år, eller hvad? Altså, jeg håber, der kunne opleve det i min tid, ikke? Ja.